En gang var Odense en møg, beskidt og ulækker by. Nu er den ren, og man kan gå på gaderne uden at træde skrald. Og så tænker jeg nok, hvordan kan det være? Det var fordi, at Odense Renovation ansatte skraldepolitiet. Hvad var det lige, du gjorde der, var? Jeg smed en dåse på jorden. Har du problem med det, var? Ja, for jeg er nemlig skraldpoliti, og ifølge vores paragraf 1 må man ikke smide skrald på jorden, for Odense er en ren by. Og skulle det være mit problem? Samle det skrald op nu, eller jeg skyder dig. Nu er jeg bare bange. Det bærer dig selv om, knæk. Odense er en ren by. Derfor smider man ikke skrald på jorden.